Vi kan tilbyde et midlertidigt ophold for kvinder, der har været udsat for vold i nære relationer. Det vil sige, at det kan være fra deres kæreste, ekskæreste eller deres mand, samlever eller bror eller far. Så i nære relationer, der kan vi tilbyde et midlertidigt ophold. Og så tilbyder vi også rådgivning til både telefonisk og personligt. Til nogen, der har spørgsmål i forhold til, hvad skal vi gøre i den her situation? Eller til en arbejdsgiver, hvis jeg har en ansat, hvordan kan jeg hjælpe min ansat bedst muligt? Så vi har både rådgivning og ophold. Vi har haft døgnåbent lige siden vi blev åbnet i 86. Og det bliver kørt med frivillige i aftentimerne og nattetimerne, og så er vi 5 ansatte her i dagtimerne. Og vi tilbyder simpelthen rådgivning og ophold døgnet rundt. Det fungerer sådan, at når man har brug for hjælp, så kan man ringe, og man kan ringe og få telefonsrådgivning, og man kan komme her, så vi kan udarbejde en handleplan, hjælpe kvinderne med at udarbejde en handleplan, så de kan få et liv fremover uden vold. Vi har lige været ved at kigge på statistikkerne fra sidste år, og vi har haft 47 børn og 47 kvinder. Det har været et fald i forhold til forrige år. Men og deres opholdslængde så også været lidt længere. Og det kan skyldes mange forskellige ting. Hvis de skal have, det er tit, hvis det er kvinder uden dansk herkomst, så de skal have, vi skal have forbindelse til udlændingestyrelsen osv., så tager det ofte lidt længere tid. Så derfor har det været. Men vi har også samtidig afvist mange. Fordi vi alligevel har. Det er fordi vi har haft, når henvendelsen sker, så har vi haft fuldt hus. Så derfor kan vi godt afvise mange også. Jeg mener, vi har afvist omkring 70 kvinder sidste år. Det kan også være kvinder, som har, for eksempel hvis man har et misbrug, så henviser vi til andre, fordi det kan vi ikke rumme i vores hus. Mange af vores børn, når de kommer her, så flygter de jo fra vold i hjemmet, hvor misbrug har været en del af den vold. Så derfor skal de ikke, vi kan ikke rumme, at der også er misbrug i vores hus. Så det er, at man har ingen misbrug, og man har ikke psykiske sygdomme, når man er her. Der skal være ro omkring børnene, så de kan trives og vokse og udvikle sig. Hvad med jeres projekt, internationalt projekt, med Amigos del Doratito? Ja, det var jo et spændende, det var egentlig noget erfaringsudveksling, vi lavede. Vi har så ikke haft forbindelse til dem, efter de har været her. Men vi ved, at de arbejder på at få for at sætte et krisecenter i gang hvad var det nu, det hed? El Salvador? Nej, det var det ikke. Nicaragua. Lige præcis, ja, Nicaragua. Det er lidt spændende at høre om, hvordan man åbner et krisecenter der, og hvilke vilkår de har med at gøre, og lovgivningen også. Der må man sige, der fik mændene virkelig en dom, der var virkelig hård, men til gengæld var det meget få, der fik det. Så de arbejder på, at de har helt andre vilkår, end det vi har. Jeg havde en rigtig voldelig eksmand, som der troede hele min familie, troede mig og troede mig med at slå mig ihjel. Han smadrede mig utrolig mange gange. Og jeg har et barn med den eksmand, så det galt bare om at komme væk hurtigst muligt. Og derfor så er Elga så her. Hvilket jeg er rigtig, rigtig glad for i dag. Vi ringede hertil, og så aftalte vi et tidspunkt, hvor jeg kunne komme herind og møde dem. Hvor jeg så bare flyttede ud med det samme, så jeg kunne bo sammen med min søn her på krisecenteret. Så det er rigtig dejligt. Og det har været en rigtig stor hjælp for mine veninder og min søster. Så det er jeg rigtig glad for. Jeg var i gang med uddannelser før i tiden,
hvilket jeg blev nødt til simpelthen at droppe, fordi at han var der bare hele tiden, min eksmand, eller ekskæreste. Og ja, han lod mig ikke gøre nogen ting. Jeg skulle sidde oppe i min lejlighed 24-7, mere eller mindre. Og hvis det ikke lige passede ham, så var det, at jeg blev slået, sparket på, spyttet på, råbt og skrædder af, tyranniseret. Jeg har faktisk haft det rigtig, rigtig skidt. Det har været rigtig hårdt, men vi er kommet på benene igen, og min søn virker også meget gladere i dag, så det er jeg rigtig glad for. Det er selvfølgelig det bedste. jeg har sikkert boet her i 3 uger nu, men det er helt klart det værd. Så jeg vil rigtig gerne i gang med en uddannelse. Jeg vil rigtig gerne have et trygt sted at bo sammen med min søn. Ikke føle mig bange og altså kunne gå ud i normale omgivelser og være glad og ikke helt sådan kigge mig over skuldrene. Have det godt med min søn selvfølgelig. Så og det er mest svært for mig. Så. Jeg synes at alle de kvinder som der sidder derhjemme, altså som der lever i sådan nogle voldelige ægteskaber, eller ja, bare har en samlever, som der er rigtig voldelig og tyranniserer en og sådan noget. De skal virkelig tage sig sammen til at komme væk, for det er simpelthen det bedste i sidste ende. De får ingenting ud af dit abusive forhold, og det er, hold da op, det er lige for hjertet af, kom væk, det er simpelthen bare det bedste. Og man får det så skide godt, altså, for at sige det lige ud. Så kom væk, kom væk, kom væk. Børn, der kommer på krisecenter, de er mellem 0 og 17 år. Og det er meget forskelligt, hvor mange der kommer i gang. Nogle gange så kan jeg have 1, og nogle gange kan jeg have 8. Og så tilrettelægger jeg lidt, hvilke børn der er, og hvilke behov de har. Så nogle gange så er det en frivillig vagt, så hjælper de mig, så tager vi alle sammen på tur i Legeland eller Danfors Universe, eller hvad vi lige har lyst til. Ellers kan jeg sige, at jeg arbejder også lidt med kvinderne som sådan, og snakker meget med dem, hvordan deres børn har det, og hvorfor de gør nogle ting. Så hvis der er nogle konflikter mellem mor og barn, så går jeg ind og støtter dem, og hjælper dem, hvordan de kan redde det ud. Så jeg er sådan en støtteperson også til mor nogle gange, hvordan de kan komme ud af den krise bedst muligt. Ja, og hvorfor børn reagerer, som de gør. Når børn kommer til Aabenraa Krisecenter, det første de får, det er en rygsæk fra Maryfonden. Og den indeholder tøjdyr, som I kan se her. Og det er børnene rigtig, rigtig glade ved. Og en drikkedunk, og der er nogle bøger, og der er dagbøger, som de kan skrive nogle ting i eller tegne, hvad de har oplevet. Og der er lidt Lego, og der er lidt kort, og der er tandbørster og håndklæder. Og så får de en madkasse, hvor der er Lego eller Duplo i. Og til de større børn, der får de en stor en, hvor det er til lidt ældre. Det er en stor, stor succes med de her rygsække. Børnene, de elsker simpelthen at lege med det, og de sover med dyrene og går rundt med rygsækken i flere dage. Så det er en stor, stor succes. Herinde, der har vi ungdomsrummet. Her må børn være fra de er 7 år, og så kan de spille lidt PlayStation, og de kan se video, og de kan høre musik. Og her kan de være lidt i fred for de mindre søskende, hvis de har brug for at være lidt dem selv. Så kan de gå herned og hygge sig lidt og spille computer og de tilbud, vi har hernede. Så det nyder de også. Hanne, du er den vigtigste person i krisecenter. Vil du fortælle noget om dig selv? Ja, det ved jeg godt, men jeg vil lige sige, at jeg er altså ikke den vigtigste person. Det er jeg ikke. Men jeg
uddannet socialrådgiver, psykoterapeut og altså pensionisten. Og jeg har så været med til at få krisecentret at forstå. Så det er helt tilbage i oktober 84, hvor vi havde en høring på Folkehjem. Og fordi en kvindegruppe i Åbenrå havde fundet ud af, at der var behov for et kvindekrisecenter her i Åbenrå. Og efter høringen, der var alle enige om, der var et panel med læge og politi og socialudvalgsformand og to repræsentanter fra Esbjerg og Sønderborg Krisecenter, at der var behov. Så vi var cirka 50 kvinder bagefter, der var enige om, at vi ville prøve at se at få noget op at stå. Og det var noget af en opgave. Det tog så cirka 2,5 år, inden vi havde indviset her den 2. maj 87. Så det var en meget barsk omgang, også fordi det tog alene 1,5 år at lave vores vedtægter. Og så fik vi dannet Åbenrå-center, og man kunne blive medlem. Og det var der i maj 85. Og så startede jagten ellers på at finde et hus. Og det var ikke lige let. Men vi var nede og få en oversigt over de ejendomme, kommunen ejede. Og så kørte vi en weekend rundt og så på alle de hus. Nogle af de var slet ikke beboelige, og andre var jo optaget eller udlejet. Men skete nok, havnede vi lige her udenfor Bjerggade 3. Vi blev enige om, det kunne ellers blive altid os. Men det var så optaget af LO og murernes fagforening, og jeg tror, det var tømmernes fagforening. Men vi tænkte, jamen, det er da muligt, altså. Vi prøver i hvert fald. Så vi gik op den næste dag om mandagen og var inde og se huset, og de sagde så, at de overvejede at flytte. Men de havde et halvt års opsigelse. Så gik vi jo tilbage til kommunen, og Åbenrå Kommune fortalte, nu havde vi været op og det var mulighed for, at de ville flytte. Og det skete så. En 3 måneder efter, så fik vi at vide fra kommunen, at nu havde de opsagt lejemålet. Og så fik vi ellers travlt med at overtale kommunen til, at vi kunne få huset. Og det fik vi så der i slutningen af 85. Men vi var så enige om, vi var efterhånden kun 20 kvinder tilbage, der var faldet frem efterhånden. Nogle havde opgivet håbet om, at vi nogensinde fik det her krisecenter opstå. Men vi var så nogle, der var ret stedige anlagt, så vi fortsatte kampen. Men vi havde besluttet, at vi ikke ville starte op, uden vi havde en fast socialrådgiver ansat som leder. Og det, der blev vi sendt fra amtet og til Åbenrå Kommune og frem og tilbage for at prøve at få penge til det her. Og det varede en 3/4 år, inden de omkringliggende kommuner, de 4 kommuner, som nu er indlemmet under den nye Åbenrå Kommune, de ydede så et beløb hver samtidig med amtet og Åbenrå Kommune. Og så havde vi til en løn til en socialrådgiver. Og så lovede Åbenrå Kommune, at de også ville stille med en praktikant. Så det var jo godt nok, men så ville socialudvalget ikke godkende vores vedtægter. Så der havde vi virkelig en slåskamp. Fordi de ville være med til at ansætte lederen, og de ville have en i bestyrelsen her, og de ville have slettet en paragraf, vi havde, at på længere sigt var det vores mål, at al økonomi skulle finansieres af det offentlige. Og det fik de ikke stående. Og det var sådan, til sidst så sagde vi, jamen altså, okay, vi sletter så den ene paragraf, men vi vil selv ansætte socialrådgiveren, og vi vil ikke have nogen med i bestyrelsen, og vores kvinder skal være anonyme. Der vil de nemlig også have oplyst noget, hvilke beboere vi så fik ind. Og det holdt vi fast på. Men til sidst så måtte vi altså sige, altså hvis ikke det her det går igennem, så stopper vi. Og så brødede de sig i socialrådgiveren. Så gik kampen ellers der i begyndelsen af 87, så var det hele på plads, og vi skulle så prøve at se, om vi kunne få indrettet huset her. Og der var Åbenrå Kommune meget velvillig indstillet. Jeg tror, det var 70-80.000, de gav, fordi der skulle laves forskellige sikkerhedsforanstaltninger, hoveddøren skulle skiftes ud, og vi skulle have armeret glas her ind til stuen.
Og der var også nogle flere ting, nogle vandrør, vi skulle have lavet et ekstra toilet. Men det gik i orden, og så begyndte vi ellers at samle sammen malerrester rundt omkring i byen, ved farvehandlerne. Fordi alt skulle males. Det var ret forfandens. Jeg kan huske, at vi alle de malerrester, vi havde, dem puttede vi nogle store spande, og så røg rundt, og så klaskede vi det på væggen. Vi var meget spændte på, hvilke farver det var. Det var alle mulige regnbuens farver efterhånden. Og så kørte vi ellers rundt og indsamlede møbler, som folk var meget parate til at offere os. Og på den måde, så gik vi indrettet huset. Og kunne så holde åbent derfra den 2. maj 87. Og vi har aldrig haft lukket siden. Og det er vi egentlig meget stolte over. Det er fantastisk. Og hvor mange frivillige er I? Lige for øjeblikket er vi cirka 80 aktive frivillige. Hvordan kan I finde så mange frivillige? Ja, vi har jo... Vi, det er et problem generelt, ja. Jo, det er det. Mange steder i hvert fald. Ja. Men vi har 3 gange om året har vi en annonce, hvor vi holder møder, introduktionsmøder. Men der møder som ikke så mange. Vi tror, det er mund til mund metoden. Og så har vi efterhånden har vi fået videt et godt ud. At det er et hyggeligt og et godt sted at være. Så på den måde så er vi så mange for livet. Jeg er her på krisecenteret, fordi jeg er blevet psykisk mishandlet. Hvor lang tid har du boet her? Jeg har boet her i lidt over 4 uger. Hvordan kom du her? Var det hjælp? Nogen hjalp dig, eller kom du selv? Jeg kom via kommunen. Den kommune, jeg boede i. Vil du fortælle lidt om dit gamle liv? Ja, hvis I har set kvinden i buret, så var det mig. Jeg blev mere og mere isoleret, spærret inde og... Ja. Kunne ikke få lov til at gå ud og kunne ikke få lov til at... Jeg blev mere og mere isoleret, og når vi var uvenner, så gik det helt galt. Den måde, vi arbejder på sammen med kvinderne, det er ved at lytte til kvinderne og høre, hvad det er for en problemstilling, de har, og hvad det er, de gerne vil have hjælp til. Og den er ofte meget, meget alsidig. Altså, vi har en masse erfaring, men vi starter forfra med hver kvinde, der kommer. Hver kvinde har sin historie, og den tager vi alvorligt, og vi tager deres ønsker alvorligt. Hvor er det, de vil hen, efter de har været hos os? Ofte har kvinderne meget komplekse problemstillinger, hvor det ikke kun er vold. Ofte har de også store økonomiske problemer. De har måske svært ved at vende tilbage til den lejlighed, de er flygtet fra. Så de står og ikke har noget sted, og de skal starte på et helt nyt liv. Så der er mange kontakter, der skal tages, og der er mange kontakter til samarbejdspartnere i statsforvaltningen og til politi, hvis der skal laves politianmeldelser. Til læger og til skadestue, hvis der skal laves undersøgelser i forhold til politiet, de kan få en politiattest. Så det er sådan, vi skal ind og finde ud af med hver enkelt kvinde, hvad er det, hun gerne vil, og hvad er det, hun har behov for. Og i forhold til børnene, der lytter vi selvfølgelig rigtig, rigtig meget til børnene og deres historier. Rigtig mange børn har en følelse af, at det er deres skyld, at mor er kommet her, og hvad nu med far, og... Så vi har en dygtig pædagog på stedet, som lytter meget til børnene, leger med børnene, og så kommer der ofte nogle historier midt under legen. Eller vi spørger ikke så meget til børnene, de fortæller det, de er parat til at fortælle. Det er vigtigt, det er, at det er en voksen, som kan holde ud og høre på de historier, de har. Så de får muligheden at fortælle, og hvad de har gjort, og hvis... Ofte har de en fornemmelse, at de ikke har gjort noget, de burde have gjort noget. Og når man så gør dem opmærksom på, at de faktisk har gjort mange ting, og at de har gjort alt, hvad de kunne, så begynder de at slappe lidt af.
Ofte begynder de også at slappe af, når de kan se, at mor ikke længere er i fare. De behøver ikke længere at passe på mor. Så begynder de også at blive børn igen, eller de begynder at slappe af og begynder at lege og få et almindeligt børneliv.